Hej sammen, griser, og velkommen tilbage til endnu en Minecraft tutorial. Og i den her video vil jeg vise jer, hvordan I kan bygge den her kinesiske mur, trin 2. Sidste video, der viste jeg, hvordan I kan bygge den her lige mur, helt plant, altså hvor den går helt lige, sådan her, og hvor trængen er fuldstændig plant. Den her gang, der vil jeg også vise jer, hvordan I kan bygge den lige, men til gengæld vil jeg vise jer, hvordan den sådan kan blive bygget lige ovenpå på sådan noget terræn, som går lidt op og ned, ligesom jeg har lavet her. Så ja, og jeg vil gerne lige vise jer, der er også et andet sted her, hvor vi synes sige, at det her er i højre side, og det er venstre side. Så herover, de her lille stykke lige her, der er venstre side højere op, end det er på højre side. Og det er også noget, der kommer til at være lidt svært at lave. Så det vil jeg gerne lige vise jer, hvad I kan gøre, hvis I kommer til sådan et, et, et ja, sådan et tilfælde, ligesom det her. Så ja, lad os bare gå i gang. Så øh, som regel, vi starter med de samme materialer, og vi laver den samme teknik Men det kommer til at være lidt anderledes um, Vi kan lige starte med at sætte øh, de her røde pæle her Vi sætter dem lige her, og som, som, øh, og som regel, eller venligt, jo, vi sætter lige her, sådan her Ej, vi sætter dem her, sådan der Og vi, så går vi selvfølgelig hen, så der er tre blok mellemrum Og tre blok mellemrum Tre blok mellemrum Og så laver vi den øh, lige så langt vi har lyst til Så laver vi den sådan her sådan her. Og så går vi hen, så der kommer til at være syv blok. Så det vil sige sådan her. Nej, sådan her. Yep. Og så går vi selvfølgelig den anden række igen. Okay. Og så kan vi så alle de her øh, røde bloks 11, høj, 11 bloks høj, så det kommer til at være en 11 høj blok pæl. Okay, så har vi lavet de her pæle 11 blok høj. Og en ting, som jeg rigtig godt kan lide at gøre hernede, det er lige at sætte en sætte rød pæl her på. Hvis du nu sådan kommer til at, til at få sådan et tilfælde, hvor du kommer til at have det sådan her. Men ja, nu kommer der selvfølgelig til at være et lille problem her. Øh, herovre, hvor den her er lidt højere end det herover. Det vi gør, det er, at vi tager det her, som er herover, og rykker det lige så højt op, som det er her på. Det vil sige, at, at øh, nu skal vi lige se. Den her. Den her, den kommer så til at være en blok højere end den her. Det vil så sige, at vi skal gøre den her blok en blok højere. Eller den her pæl en blok højere. Så det rent faktisk kommer til se sådan her ud. Det er også, øh, du kan lige tjekke det ved at købe dem sammen her ved toppen. Og hvis de sådan bliver connectet sammen, så er det fint, det passer. Okay. Så det vi så gør nu, det er at vi tager chisel quartz blocks. Og så kører vi simpelthen, øh, ligesom vi gjorde hernede. Der køber vi bare en langs her, bag ved de her pæle her, hele vejen op, så det kommer til at være herop til, og køre vi hele vejen hen. Men det, der så er nyt her, øh, det er, at når vi kommer herover, så er det, så er det sådan lidt, nu skal vi se, sådan her. Skal det være sådan her, eller sådan her, der vil jeg sige, at det skal være sådan her. Øh, vi vil helst have, at vi skal ikke have noget, der går over, over bloksen her. Så og vi, vil, og vi, vil, helst have det til at være lige på hver en, mellem, de her, mellem de her pæle her. Så hvis vi siger her, der skal det være sådan her. Her, der, kan det, der er det bare lige, der er det lige meget. Her er det her, sådan her. Og her er det sådan her. Sådan der. Som Så vi kan se, sådan her. Der er nogle steder, hvor det sådan, nu må lige se, her er det går lidt opad, end den her nede. Men det er jo, det er okay. Og øh, ja, det gør vi så det samme herovre. Og den her, den køber vi så helt ned til græsset, så den dækker helt til, så får den der mur. Yes, og så har vi så fået lavet det, så der kommer det sådan her ud nu Som I kan se så ser Det ser lidt mærkeligt ud Men det er, jo, det er okay, det er meningen Så ja Det vi så gør nu Det er at øh, hvis, Det er en anden ting Det er lige at øh, vi, Nu når vi skal tælle de her stærs her Det kan lige vise jer her Hvor vi selvfølgelig tager de her stærs Og er der på et eller andet tidspunkt Hvor, vi kommer til at, eller, hvor der kommer til at være øh, Det hedder Græs her Så sletter vi det Og sætter en her og så sætter vi så chisel quartz blocks bagved Med mindre at det selvfølgelig er Ja, altså, få det til at se godt ud. Så, altså, i det her tilfælde vil jeg også fjerne de her tre. Og så vil jeg så sætte størrelse, større, her, og så vil jeg fjerne det der. Og så vil jeg fjerne de her. Ja, og så fjerne, sætte her. Det er sådan op til din egen smag. Og øh, også lige, hvordan at, øh, din mur kommer til at se ud. For eksempel det her, der vil jeg bare fjerne alt det her, der er græsfri, der er, der er så lidt af det. Men, men, men det er sådan noget meget stjalt. Øh, som det måske ikke burde være, for ellers kunne det se være meget svært at lave eller det, det bliver for meget svært at, at få til at se godt ud. Men ellers, så synes jeg bare, at du skal fjerne det, sådan, det træ, der sådan lige er lidt i vejen. Og så, ja, put chiseled crossblocks ind. Sådan lige her, med de her døde der. Og det gør vi også selvfølgelig også øh, over på den anden side også. Yes. Og her kan vi så se, øh, hvad, hvad jeg sådan mener. For eksempel heroppe, der, der kommer det at se lidt anderledes, fordi der er, der er rimelig meget øh, græs her. Og øh, jeg kunne selvfølgelig også fjerne de to her, men øh, jeg valgte simpelthen bare at lade det være. Og, og heroppe kan vi også se, at det kommer til at se lidt anderledes ud. Men øh, hvis nu at, øh, det er sådan på, på sådan en bakke, så kommer det kommer faktisk til at se meget godt ud. Men bare fordi det går sådan en, der bare går helt ned lige ned, så går det helt hen. Men øh, inde på mit øh, Hunger Games mapmaking, der kommer det at se rigtig fedt ud. Og hvis du laver, laver en mur ligesom den her, så kan den også se så godt ud. Okay. Det vi så gør nu, det er at vi sætter en up-sadown så der er tre bloks mellemrum mellem den her stærs og den her stas. Og det gør vi så helt rundt. Og det gør vi selvfølgelig også og lige husk at uh, holde øje med de tre bloks mellemrum på den her, det her led hernede og så op til det her. Yes. Og så er vi fat i stone bricks. Og vi gør det samme igen. Herover vi har de her. Så det er bare to ud her. Og to ud, to ud. Og så en på de her pæl. En, to, to, to. En, to, to, to. En, to, to. Og så videre. Uh, men herover klikker det herover, for det er ikke så lidt slemt, for det her det er meget lige stykke det her, men herover kommer det til at være anderledes. Men uh, vi kan allerførst lige sige 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 1, 2. Og så kan vi så derefter sige, er der lige, altså, altså er det lige, lige, fra den her platform til den her platform, er det det, så er det bare to hen mellem her. Det vil sige, at vi skal også have to mellem her, og to imellem her. Men resten kommer til at være anderledes, så derfor skal vi sige her, slips, og så slaps, og sætter vi en sådan her, sådan her, og en sådan der, og sådan der, og sådan her. Så det kommer til at få sådan den her smooth øh, måde at køre på. Sådan der. Så skal vi bare sådan der. Ja, yeah. det er sådan, det skal gøres. Og derefter, så skal vi selvfølgelig have fat i vores Stormbrick Stars. Og ligesom i sidste gang her, her hvor vi har øh, lige under de her stars, så skal vi ikke sætte nogen lige her ved siden af. Her, sådan her. Og så går vi en hen, en hen, en hen, en hen, en hen, en hen, en hen. En hen. En hen. og så videre. Og på dem sætter vi så stone bricks. Yes. Og så tager fat i stone brick slabs. Og så sætter vi så bare hernede. Hvis vi går her langs den her mur her, så sætter vi dem så her, og her, og her. Her er der kommer til at blive anderledes, øh, fordi nu går det op og ned. Men vi sætter en her, så det er sådan en dækker til, som ikke kan falde ud over her. Og sætter vi så en ovenpå her, så den stadig ikke får den der spids opad, eller den tak opad. Sådan her, så en på her, en op her, en her, en her, en her, her, og så vi en her, og her, her, en her, og her, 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 og her, og det skal vi selvfølgelig også over på den anden side. Så skal vi så have fat, øh, nu skal vi se, jo, så skal vi så have fat i stads igen, så den her er nogle her ved toppen. Så skal vi lige have fat i Oakwood Planks. Dammit. Sådan Og så gør, vi det samme, som vi gjorde hernede, bare med Oakwood. Så vi siger 2, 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 og så videre. Sådan. Og hvis der er lige plads mellem, her, så er vi så to her, og to her og to her og herover der sidder vi lige to her mellem her hvor det kommer til at være lige mellem de to platforme og når det så er så gjort så gør vi så det samme som vi gjorde hernede hvor det er hvor det sådan går lige og det er ved at tage slaps så en her og en her her og her så en her og her her og her her og her her og her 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 sådan der. Og det gør vi også lige herovre. Og så skal vi lige have fat i Chisel Quartz Blocks. Og vi kan lige, er lige nogle ganske få steder, vi lige skal fylde ud. Men det er nogle ganske få nogen, Så det går vi lige hen og gøre nu. Okay, så kan vi så lige øh, putte nogle vinduer og nogle døre i. Og det er jo bare tre høje i hver mellemrum. Og det skal helst være lige, altså det skal være sådan herover. Der kommer det selvfølgelig til at være lidt svært, fordi her er der en nede i bunden og en halv op i toppen. Men bare have den sådan cirka lige i centrum. Der er dog en ting, jeg kan lige vil sige herover, hvor vi rent faktisk får det til at gå op og ned, sådan herop. Øhm, vi skal helst ikke have nogen lige her, fordi det kommer til at være lidt mærkeligt, fordi at, øh, hvis vi har to her, så det kommer til at være den der kendt der. Så jeg plejer normalt ikke at have øh, vinduer eller døre ud her. Øhm, det gør der kun her, hvor det kommer til at være lige herfra og lige dertil, så man ikke behøver at gå op og ned. Så det er bare det ene det. Okay, så skal vi så have fat i stats, og der sætter vi bare Stærs uden for de her planks. Okay. Herover, hvor det kommer til at gå op og ned, der er der lige et sted her, hvor det ikke kommer til at være, hvor det ikke kommer til at passe ind med stærs. Derfor så sætter vi bare en slap her. Så det sidder så det er sådan øverst for de her stærs her. Det gør vi også. Sådan her. Og sådan her. Og sådan her. Og det kan være også på den anden side. Det vi, gør, det vi så gør nu, det er at vi tager os deres og sætter om på her. Og lige sætter vi om på de her planks vi kan. Og jeg kan lige vise jer det hele på den her side også. Bare så jeg sparer lidt tid. Herover sætter vi en slap. Øh, ja, sætter jeg en slap. Her sætter vi en slap. Her sætter vi en slap. Her sætter vi en, en slap. Sådan der. Så der kommer sig sådan noget. Og derefter så tager vi så fat i uh, slat. Og vi kan lige se, hvad man gør om det her rigtigt her. Ja, um, yeah. og så derefter så tager vi fat og putter planks ovenpå her. To ovenpå. Sådan. Et. Og så bare en ovenpå her. Så vi kan lige lave en slag på bum. To, to, en, to, to. Så det vi så gør nu, er at vi laver det samme med de her, de her planks. Vi bare går en op og en ud. Sådan her, og kører vi hen. Sådan her, og kører vi en op. Sådan her, kører en op. Sådan her. Og så kører vi så en ud. Og en ned. Og sådan her. Sådan vi gør det. Og så gør vi det samme igen Nej, det er det samme Bare den her gang Op og ned Og så ind igen Derefter tager vi så fat i slaps Og putter om på alle de her planks Og så tager vi fat i Oakwood oh Så jeg række her her er jo lige Nu klikker jeg bare på de her slabs her. Så kommer den ud her. Og efter det, så er det så fat i stars. Og så om på de her planks. Og til sidst, så kører vi så to op her. Sådan her. Så en ud og to op. Og så kører vi bare hen. Sådan her. Og så kører vi så en op her. Og så. Sådan der, så hele Og det er sådan, at det ser ud. Og øh, alt det her, det her ene tag her, det skal du bare gøre herovre på den anden side også. Nok det med til. Øh, samme metode. Og øh, så hvis du har gjort det rigtigt nok, så skulle det gerne komme til at skulle taget gerne være symmetrisk. Så ja, det går jeg bare lige hen og gør. Okay, så er vi så kommet tilbage igen. Og vi kan se, at vi nu har den her mur. Og ja, yep, den er så rigtig fed ud, så nu lad os prøve at gå ind i, som I kan se her. Så har jeg lavet det her ind i. Og øh, en ting, som jeg gerne vil sige, det er, hvis du nu kommer til at sætte, øh, hvis du nu har din, din mur her, hvor det øh, trænger, det går sådan går meget nedad på den her side, så kan det godt være svært at lave gulvet, For eksempel herover, der kommer der faktisk selv højere op til vinduet, men det kommer faktisk ikke til, jeg kommer faktisk til at være fin her. Det er øh, jeg ja, så vi synes, du skal gøre. Og det er, at, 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 at hvad ser bedst ud? Altså kommer man til at se den, at muren fra den her vinkel her, eller altså mest, eller kommer man til at se den her på øh, den her side mest. Hvis at, at du bare laver muren, og man ikke skulle komme ind i muren, altså, det kan du selvfølgelig vælge. Altså hvis du, man ikke, hvis du ikke vil have, at man skulle kunne komme ind i muren, jamen, så, er, så er det helt fint. Så er tutoriallig færdig næsten. Uh, men uh, hvorfor lov at lave? det her op. Så. Altså, jeg tror, den, den, er også designet til at komme ind. Hvis, hvis det er, hvis du er lige, lige glad med det, så er det her faktisk mest sådan, man laver den her mur. Men hvis du gerne vil lave den her, det her indretning, så kan jeg lige vise dig det. Det er simpelthen, hvor du bare laver vores øh, quartz, eller blok of quartz hele vejen hen, og prøver at lave det så lige som overhovedet kan. Her fik jeg faktisk til at være rimelig lige. Og, og når jeg mener lige, så mener jeg altså på den her led. Så det ikke kommer til at se sådan her ud. Så vil du gå sådan nedad, spændende måde. Men bare lige på den her måde. Det kommer selvfølgelig ikke til at være lige her. Men det, kommer, det, er, det er nemt nok at fixe. Så ja. Men. Øh, og, og så. Øh, putter vi så enten stærs Eller. Uh, slaps på. Jeg putter bare slaps på. Fordi. Det er ikke. Det ser bedst ud synes jeg. Um, og ja. Det var det faktisk det. Så. Øh, det vi så gør nu. Det er at vi tager. Og vi laver lidt. Øh, og så sætter vi så. En række her. Med block of quartz. Helt herover, herovre. Og det kan jeg lige vise jer her. Fordi. På den her side. var, var, var faktisk det nemt. Det ja, er bare hvor du laver det på en side her Okay Og her laver du så på den her Og her laver du så på den her 3 Og 3 Ja Her kommer det selvfølgelig til at være lidt svært Meget svært faktisk um, Fordi her, her, her begynder det jo at blive Hvem lige Men her begynder det at gå sådan op og ned af Så man kommer faktisk til at dele her op i to dele Og det kommer selvfølgelig til at være lidt svært Men ja, det, øh, det skal vi nok få fikset Så det vi gør her øh, Det er sådan meget forskelligt til hvordan du øh, har lavet dit, øh, din mur indvendigt øh, det kan, altså, Sådan som det her, det kan jeg ikke rigtig øh, vise jer hvordan i gør øh, Men en ting jeg vil gerne vise jer her Det er at øh, her og her kommer det selvfølgelig til at øh, ikke passe Så det jeg altid gør, det er at få det altid til at gå sådan lige op som jeg overhovedet kan øh, Altså sådan helt Så det jeg gør, det er at jeg siger her fordi jeg har opdaget noget her, det er, at vi kan sige, at der er tre blok rummet her, og der er tre blok rummet her, og der er en blok mellem rundt, mellem den der, og den her sådan lodret vandret. Og så placerer jeg så de her tre lige i midten, og så sætter jeg så slaps sådan her, sådan her, og sådan her. Sådan her, sådan her, og sådan her. Og så gør jeg bare det samme igen, min er hvis det var. 1, 2, 3. Ja, yeah, det er nok det samme. Og så bare gør sådan her. Så får det til at se. Sådan her. Så du får den her, den her realistiske bue. Og det kan selvfølgelig være meget svært, men jo mere du arbejder med det, jo bedre bliver du til det. Og ja. Så nu, nu kommer så det her øh, problem her. Det er, øh, hvad for en... for nu, nu er der jo fem her. og vi deler op i 2, så er det sådan lidt, øh, hvad for en vil du helst have? En bred side eller en smal side, hvor det er mest bred herover. Øh, en ting jeg lige kan gøre, ja, det er lige at putte det her en, en tak længere ud. Okay. Og her, der har vi faktisk godt putte en, øh, en øh, så blok på her, og det kan vi også lige gøre her, for det her kommer det til at være lige. Men her begynder det så at gå op ad her, og det bliver ved med at være lige her. Så her kommer vi til at have et problem. Det vi så gør, det er, at vi simpelthen siger, skal vi have lige her, eller skal det være, øh, eller, altså, skal det være lige her, eller skal det være bud her. Så en ting, som jeg altid kan lide det er, at øh, jeg, tror, jeg tror, at vi går med lige. Det tror jeg også, det kommer også til at være nemmest. Så det er det, vi gør. Okay, sådan. Øh, ja, nu kommer vi selvfølgelig til at have et problem hernede, med, hvor der kommer sådan en åbning her, og øh, den vil vi selvfølgelig gerne have lukket. Så det vi gør, at vi går herop, og så putter vi sådan bare, øh, vi putter så slaps på her, og slaps på her, og oh, sådan der og så prøver vi så blocks her. Sådan der, og kan lige putte det her, fylde det her ud, så det, kan, så det ligner, ligner, at det har sådan et fladt tag lige herop. Sådan der. ja, uh, yeah, det er sådan det fladeste, vi overhovedet kan få det til at blive. Men uh, altså, jeg er, jeg er rimelig tilfreds med det. Vi, vi kan også lige lave lidt, hvilken uh, jeg ved ikke, en stærs her, og måske fjerne det her, og så er det bare at sige, uh, altså nu, nu sidder jeg bare lige og sådan noget, små piller så vi kan lige sige, uh, stats her og så kan vi så sige slaps her for eksempel og så kan man så også gå op her hvis man har lyst til det altså bare gå et eller andet det er sådan det er meget det jeg eksperimenterede med inde på mit uh, -games map okay så uh, herop kommer det selvfølgelig også til at være svært men det kommer ikke til at være så svært uh, fordi herovre vi har lavet den her, den her øverste etage altså herop det vi gør det er at vi simpelthen bare tager block of quartz og her kører vi så for ind til anden her. Og det kan jeg faktisk gøre på alle sider, fordi det kommer faktisk til at være lige højt. Det er kun lige det der gulv, og så også der et tag. Altså det der, så der, der kommer til at være lidt svært. Men det her, det er nok til det samme. Så uh, det er meget nemt at lave så det gør vi lige hurtigt. Okay. Og det vi så også gør øh, herinde, det er at vi lige tager øh, blocks, og så kører vi så op her Sådan her Og vi lige fylder det her ud, fordi at, øh, det her det her, hvor vi kommer til at have de her pæle Så vi fylder lige den aller Altså alt det her, hvor vi har det her, den her, det her ramme med øh, blocks, Den gør vi endnu højere Så det kommer til at ramme op med de her planks Og det gør vi helt hen på hver side Og vi tager lige og putter slaps her på, som vi behøver så hoppe. Så kan vi lige hurtigt tage et kig på, hvad vi skal bruge herinde. Bare lige så, bare lige så vi har den her som skabelon. Vi skal selvfølgelig lige øh, have de her pæle. Det kan vi lige gå i gang med at lave først. Så øh, sige, vi siger, at vi har altid en pæl lige mellem de her, mellem de her vinduer, tre døre og så ovenpå Um, her på, sætter vi så en her, men fordi vi har en slap her, så er det lidt svært. Så vi sletter bare den, de her slaps her. Og så sætter vi så pillers hele den her på toppen. Eller op til toppen. Uh, og så ja, slap på her, sådan der. Uh, og så går vi så hen, så det kommer til at være fire i mellemrum, så det er 1, 2, 3, 4, og her. Altså fire døre, vinduer, åbning, åbninger i mellemrum her. Uh, og så, vi så lige sætter vi så en her. Så vi får kun de to, men det er fint nok. Uh, vi behøver sikkert ikke at bruge alt for meget tid på det her. Uh, ja. Og så tager vi så crossdash og sætter nogle her oppe i toppen. Og her, hvor der, der, der er lidt specielt, så sætter vi bare en slap her. Så sætter vi en slap her. Sådan der. Jibber. Og så kan vi så lige gå hen igen og kigge. Vi skal selvfølgelig lige have... Vi skal have nogle item frames. Vi skal have nogle torches. Og vi skal også have nogle quartz slabs. Og vi kan jo lige have nogle carpets. Og nogle græsblocks og nogle trapdoors. Det er sådan lige mest det, vi skal bruge. Så skal vi selvfølgelig også bruge nogle blomster. Men det får vi senere. Så her... Her hvor vi så kommer til at være lidt, uh, hvor der kommer til at være en uh, slap på her, så er det så en, ind her, jeg tror jeg det kommer til at blive stået. Så det kommer til at være en halvanden blok, som er mellem rum, mellem den der slap, og så en item frame her. Så sætter vi torches. Åh oh, nej. Vi skal lige først tage torches på. Og så item frames. Og så slaps. Også herovre. Og så skal vi så have fat i de her græsbloks Og ja, yeah. her kommer det selvfølgelig til at være det sværeste. Fordi hernede er der meget ...lidt plads, fordi det kommer selvfølgelig til at bukke op og ned. Hov, der er egentlig lige en ting her. Vi stiller lige den her, og så laver vi lige en slap mere på her. Sådan der. Um, så ja, vi tager lige de her græsplugs, og herovre, der er der faktisk uh, plads til, at vi lige kan sige... Uh, jeg skal ikke lige, vi siger 3 her. Og vi siger 3 her. Og vi siger 3 her. Sådan her. Og vi siger også... 3 her Sådan der Vi skal helst øh, have 3 Men øh, vi kan jo nogle gange blive nødt til at have 2 Så det er enten 2 eller 3 Her kan vi også lige have 3 ja, og så har vi så 3 her yep. Det er sådan det, for det kommer meget til at være meget svært Men nogle gange så er du nødt til at lige bruge 2 blocks Hvis, det kommer, hvis du også kan få det til så er det godt ud øh, så ja Så sætter du lige på lige de her øh, Trapdoors på De her crossblocks Og oh, vi skal også lige have de her red carpets, og den putter vi så på her i midten. Her kan vi selvfølgelig ikke have en, der, der, der ser realistisk ud, så den her springer vi bare over. Og uh, ja, yeah, og det er først det. Så skal vi bare lige huske de her blomster på, og så putter vi dem så bare random på de her græsblokke. Og det har I set fra sidste video. Uh, men hvis I ikke har, så putter vi bare de her forskellige blomster på. Det er lige det er op til dig selv, hvad for nogle blomster der du bruger. Bare put på random. Yeah. Og det skal vi selvfølgelig også gøre herovre. Så øh, altså, det er nøjagtigt det vi gjorde hernede. Så øh, men jeg tænker I ikke rigtigt, at øh, jeg vil vise jer det så meget heroppe. Det er kun lige det her stykke her med det her, der kommer til at være svært. Altså alt som det her, det, det her op, det, det er nøjagtigt det samme. Som øh, som det her hernede. En anden ting, jeg vil lige at sige fra sten. <laughs> vi skal lige øh, have blokket det her til, så det kommer til at være tre bloks højde her. Så alle de her steder, hvor der kommer til at være, altså, tror jeg, du ved, her, og her, der er der blok med, her er Oakwood, oh så her er og også Oakwood, oh så skal køre en sammen her. Men her, for eksempel her, skal vi ikke putte ind på. Det er her, her og her. Jeg håber, at vi lige forstår. Og det gør vi sådan hele hen, så der altid kommer til at være tre bloks høj. Okay, og derefter kan vi lige fylde det her ud, så vi ikke får det her hul med. Sådan her, og det gør vi lige op på den anden side. Sådan der. Uh, som jeg sagde før, det her, som vi har lavet hernede, kommer til at være nøjagtigt det samme her. Der kommer bare ikke til at være vinduer, og der kommer ikke til at være så højt til loftet. Men ellers, så er det nøjagtigt det samme, I, uh, I skal lave her. Det, det samme uh, metode på at putte blomster på, Samme metode, putt putte på. Altså, det hele det er nok det samme. Fordi, ja, det er den samme metode, så det her vil jeg ikke bruge tid på at vise jer. Så kun i det her, jeg viser jer herinde. Så vi laver lige de her pæle her. sætter nogle her mellem de her to døråbninger, og så siger vi 1, 2, 3, 4, sådan her, hvor 4, jo, mellem de her åbninger. Og vi laver lige en, en heroppe på den side. Fjern den her, putter pillers på. Sådan her. Og så siger vi så, ja, vi kan lige have en til den her. Og siger vi 1, 2, 3, 4. Og putter vi så kort deres op i toppen. Og derefter tager vi så fat i red carpet og kører på her. Og her hvor der selvfølgelig kommer til at være noget der blokerer, altså noget hvor der gør at vi ikke rent faktisk kan sætte en, så springer vi bare den over. Men ellers fortsætter vi bare på det, vi kan sætte. Sådan der. Og så tager vi så græsbloks og trapdoors. Og så placerer vi så. Så vi en tre her. 3 her. 3. Nej. Vi jeg 2 to her. To her. Og så tre her, så er der plads til trapdoors. Sådan der. Og her sætter vi ikke nogen. Her sætter vi heller ikke nogen. Uh, her sætter vi. Tre. Nej, Ej, det er lidt svært herop. Øh, vi sætter os... Vi sætter to... Nej, det her kan vi ikke sætte nogen. Vi der er slaps. Um, her kan vi ikke sætte nogen. Her tæ... Nej, her kan vi ikke sætte nogen. Så her kan vi overhovedet ikke sætte nogen overhovedet. Nå, men i fald har vi øh, fået plads til det. Så kan vi lige putte trapdoors på de her græsbloks. Yes, og så er vi faktisk færdige med den tutorial. Uh, så ja, jeg håber, at I kan bruge det her til noget. Nu ved jeg, hvordan I i hvert fald kan få lavet plan. Genetisk uh, skal vække, der både er lige, eller både plan, og så går op og ned af. Så ja, det næste trin, det kommer til at være, at uh, det kommer til at være plant, men at det så kommer til at dreje til den ene eller den anden side, sådan, hvor, man, hvor den sådan slinger lidt til side. Uh, og stadigvæk kommer til at se godt ud. stadigvæk kommer til at ligne den her, øh, den her stil, jeg går med. Men ja, jeg håber, I kunne bruge det her til noget. Så uh, tak fordi I så med. Jeg er Christusen. Hvis du kan lide min video, så bare like, subscribe og kommenter. Det hjælper mig rigtig meget. Så ja, ses i næste video. Kan I have det godt. Hej hej.